Hej alle sammen, og velkommen til Gør det selv ideer. I dag vil jeg vise jer et virkelig flot muslingeskals farverigt halsterklæde. Jeg brugte 5 garnnoller til det her meget store halsterklæde. Det var i alt 200 gram, og her kan I se vores farver. Der er en slags rødvinsfarve, en sennepsfarve og så en grå farve og en størrelse 6 hæklenål. Så hvis du gerne vil se, hvordan du også kan lave det her halsterklæde, skal du bare blive her på kanalen. Så lad os se at komme i gang og finde begyndelsen her i midten. Og vi starter med 23 luftmasker. Så for hver muslingeskalsmønster har du brug for 4 luftmasker. Sådan, og så skal vi lige have fat i den 5. maske fra hæklenålen. Altså lige her, og træk så garnet med dig og lav en stangmaske. Og en til lige efter det. Alle maskerne skal ind i det samme område, altså ind i det samme hul. På den måde ser det pænt og stramt ud. De 4 stangmasker med luftmasken i midten. På den måde får vi muslingeskalsmønstret omkring luftmasken. Og spring så de 3 næste masker over og gør så det samme igen. Og det er meget nemt at hive garnet ud af garnnøglen, da jeg startede inde i midten. Og på den måde kan jeg bare trække i det, uden at det ruller væk. 3 luftmasker lige her, og så er vi så begyndt på den næste muslingeskal. Og jeg fortsætter på den her måde, indtil jeg kommer til slutningen af den her række. Og indtil videre har vi nu 3 muslingeskaller. Her har vi så de 5 muslingeskaller, og nu er jeg kommet til enden af den her række. Og nu laver jeg så en stangmaske ind i den sidste luftmaske. Tre luftmasker for højden, og nu kan du så begynde at se de her store huller, som du nu kan bruge til at gå ind igennem med. På en måde var det den første række, der hjalp med at kreere de her huller, så dem skal du bruge fra nu af. Og nu kan du virkelig begynde at se mønstret. Og her er så den ene stangmaske. Så hver række ender med en stangmaske og begynder også med en. Det er på den måde, du får det flotte mønster.
og lad os lige tage tre her for højden. Og så vender vi om, og så brug igen det hul fra den sidste række for at gøre det hele lidt nemmere. Jeg vil nu hækle med resten af den her farve, og så vender jeg tilbage. Sådan, her har vi så de første 30 rækker. Jeg er her på den her række, og jeg bliver nødt til at holde op, for jeg har næsten ikke mere garn tilbage. I kan allerede se endestykket her. Nu hækler vi så den her række færdig, og så skifter vi farve. Og på den måde får vi lige dele af hver farve. Så bare følg med her og gør som jeg gør. Så her trækker du bare det gule garn ind imellem, og på den måde der fortsætter du bare med dine tre luftmasker for højden. Og så fortsætter du ellers bare på samme måde som før. Og efter den gule kommer så den grå farve. Og så har jeg så brugt alle mine garnnøgler. Her har vi begyndelsen med den rødvinsfarvede del, og så den gule med den sennepsfarvede del, og sidst, men ikke mindst, den grå farve. Så rødvinsfarvede, sennepsfarvede og så grå, og så gentager farverne sig. Og jeg har lige målt længden. Halseklædet er ret langt. Det er omkring 140-150 cm langt. Og nu er det så på tide at trække vores garn ud. Og jeg har ikke særlig meget garn tilbage. Lad mig lige vise jer, hvad det næste trin er. Her har vi så den første og den sidste farve. Vi vil jo gerne have et rundt halsterklæde, så vi skal lige forbinde det nu. Lad os forbinde begyndelsen og enden. Og træk så garnet igennem de forskellige dele, som du ser her. Og på den måde får vi så et rundt halsterklæde. Det er virkelig meget nemt. Og du kan se mønstret her. Her er den første række, og så ved siden af er den sidste. Lad os se at komme i gang. Bare kopier, hvad jeg gør. Og du kan se de store huller, du skal gå igennem, så det er meget nemt at finde ud af. Bare læg de forskellige muslingeskaller lige oven på hinanden, og når du så ser et hul, så går du bare igennem der. Bare forbind dem, som sagt er de meget nemmere at finde. Men hvis du ikke vil have et rundt halsterklæde, behøver du jo ikke at forbinde dem. Nå, men fortsæt bare med at forbinde det hele. Og her kan du se, hvor jeg har forbundet det fra indersiden. Og det er virkelig cool,
Fra ydersiden kan du slet ikke se, hvor det er forbundet. Muslingeskallerne smelter nærmest sammen. Nu kan vi så trække garnet ud, og så kan vi så væve det ind senere hen. Der er ret mange ting, vi stadig skal væve ind, så vi ikke er helt færdige endnu. Men det er jo ikke så besværligt. Så vi skal bare lige væve alle endestykkerne ind, fra hver gang der har været farveskift. Det gør jeg lige nu, og så vender jeg tilbage, når jeg er færdig. Sådan, så er jeg færdig. Lad mig lige zoome lidt ud, så jeg kan vise jer hele halsterklædet. De to grå dele, de to gule og rødvinsfarverne. Og det hele er forbundet, så det er et rundt halsterklæde. Jeg håber, I virkelig godt kunne lide det her projekt. Brug endelig kommentarsektionen til at fortælle mig, hvad I synes om det, og også hvis I har nogle gode tips. Brug den endelig også, hvis I har nogle forslag til andre projekter, I gerne vil se her på siden. Giv os endelig en thumbs up, hvis I godt kunne lide det. Og tryk endelig på den røde subscribe-knap, hvis I gerne vil abonnere og automatisk høre om vores andre projekter. Og så håber jeg ellers, vi snart ses igen. Hej hej!